af Chris. Jeg tror, jeg kan spille det her spil bedre end Jeanette og Madame Brestas. Hvad var den? Hej, jeg tror, jeg kan drikke flere bajer end Jonas Schmidt. Well, that's good, Homer, men her er pappas guldring. Du kan få lov til at få den 10 gange. Og lille Homer. Jeg er Homer. Homer i en kari. Nej. Sådan kan det gå, når man er Homer. Ja. Du er ikke hilst på mig. Hvem er du?